Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en video her fra Island. Vi sidder endnu en gang i bilen, og det er simpelthen fordi vi igen i dag skal på et lille roadtrip. I dag har vi planlagt at køre hele vejen langs sydkysten her på Island, og så bare stoppe og se, hvad vi nu finder på vejen, hvad der er interessant. Vi skulle køre 2,5 timer nu, venner. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal køre hen, mildest talt. Jeg har den på GPS'en. Men inden vi kan komme afsted, så er der også lige en meget vigtig ting, man skal gøre, når man skal på roadtrip. Og solen er fremme, venner. Altså, det er jo perfekt det her. Hvorfor sidder du og prutter? Det gør jeg heller ikke helt synes, den sol, den er. Jeg tror, jeg skal over nogle solbriller på, det kan jeg godt love jer for. Jeg glæder mig første gang nogensinde, vi skal tanke på Island. Vi kører lige lidt chip til derovre. Nå ja, det er det, der er det vigtige. Vi skal ud til at tanke, inden vi skal afsted. Jeg glæder mig til at se, hvad de tager på benzin heroppe. Jeg tror, man skal åbne den indenfra. Det skal man sgu på 99% af alle biler. Nej. Ikke på den gode Skoda, der trykker man bare lige på den. Det skal du pille ned fra det der bil. Det dufter dejligt. Oi! Ja, yeah, ja. Yeah. Ah, det bliver en dyr omgang, det her. Please, se nu snart, du er fuld, mærker. 5.000 kroner. Det bliver dyrt, det her. Jeg hader det. Skal vi lige op og ramme de 10.000? Det kan jeg love dig for, vi skal. Ej, hvad sker der? Oj, så skal der vist heller ikke mere i. Man kan lige så godt altid lige få fyldt lortet helt op. Jeg kan ikke lide det. Så er den vist også fyldt, den bil. Jamen, det endte så lige med at blive 550 kroner for 45 liter benzin. De er skuld i hovedet her, og fuldstændig sindssygt. Husk kvittering. Men det er sådan, det er, venner. Ui, bilen er fyldt, og nu kan vi komme afsted. Nu tager jeg lige et skarpt højresving her, og så skal I bare til løjer. Nej. Jo, der er ikke nogen, der skal snydes her. Helt seriøst, mamme. Jeg ved udmærket godt, hvad det er nu. Ja, for delen. Der har vi den. Hvis I ikke har åbent i dag, så ved jeg ikke, hvad. Venner, det er jordskældet midt ind i shoppingcenteret. Amen. Gud fader bars. Ej, nej, nej. Parker ordentligt, det vil jeg gerne have. Godt, nu åbner døren, og så ser vi, om du er inden for stregerne. Jeg tror faktisk, du er. Den kniver! Den er godkendt. Tak. Det bliver spændende, det her. Vi var alligevel lige i nærheden. Vi kunne lige så godt lige svinge ind. Vi kunne lige så godt lige svinge ind forbi. Lige køre de 45 minutter ekstra for at komme forbi, venner. Så fordelen. Så nu skal vi ind og se, om det er det værd. Jeg har lige et lille ærne, jeg skal mig om inden. Jeg skal lige hurtigt smide noget ud. Pap, vil de papir ned i den der? Så er det nu. Nej, hvor bliver det lækkert. Det er et shoppingcenter, der er blevet flækket af et jordskælv. Altså, hvor tit får man lige lov til at opleve det? Det koster ikke noget, vel? Nej. I 2008, venner. Hvad er det? Det er gulvet, der er blevet flækket. Ej, hvor er det vildt. Hvad sker der? Det er Nordamerika. Lige nu er jeg på det i Nordamerika. Nå, jeg går over til Europa, venner. Så for satan da. Nu går vi sgu tilbage igen. Ja, ja. Ved du, det er et skide hul. Det kan også være, at det er bare noget, de har fundet på. Du så det jo ikke, da det skete. Nej, men altså, der er også lidt mørkt dernede. Det er ikke så meget, man kan se. Det kan lige så godt bare være, at det er en plade, og de får det til at se ud, som om der er et hul. Men det faktisk bare er noget, de har malet. Altså, hvis det er det, det finder mig ikke så. Hvor langt går det over? Wow! Hvad satan? Vil det sige, dengang, hvor jordskælvet det kom, så sprækker hele jorden her, og samtidig så bliver der lagt en glasplade ovenpå. Det er det, der er det vilde ved det. Okay. Så hendes kontor, der er herinde, det vil sige, den kontorplads, den stod måske før der, og så blev den skulle lige skubbe en meter tilbage. Ja. Det har hun jo faktisk ikke bedt om. Nej, og det er det, der er træls, fordi der er jo væk i den anden ende, så hendes kontor, det bliver lige gjort mindre. Nå. Lad os komme videre. Ja, lad os komme videre. Kæmpe oplevelse, venner. Det er så provokerende, når toget kommer. Jeg hader det helt seriøst. Moin, har I mukke i øjne? Ja, det tror jeg nok engang, de har, siden de bare går over, når vi kommer kørende. Der kommer chefen gønne. Der er ven over, han i varmen. Nej, han er sur på dem. Han bryder sig ikke om det. Hans armer, de er oppe i vejret. Jeg har løbet, min ven. Du skal ud og lave noget skyer. Ja, tak. Så er der sgu fri passage igen. Og han lader dem sgu bare stå der, og så kører han selv sin vej. Vi har kørt 2 timer nu, eller skal jeg sige, jeg har kørt 2 timer. Yeah, Palu kan prøve altid at få det til at se ud som om, at det er ham, der kører, men det er faktisk undertegnet her, der efterhånden har kørt mest. Men i hvert fald, vi er kommet frem til første officielle stop på turen, og det er Skogafoss, som er et kæmpe vandfald. Nej, og regnbuer er det hele. Ja, sådan en oplevelse her, den kan du altså ikke få i Danmark, det kan jeg godt love jer for. Det er altså et kæmpe vandfald. Men jeg tror faktisk, man kan komme ind bagved, hvis det ikke skal være løgn. Jamen, det kan godt være, vi lige skal prøve det. Det kan også godt være, vi bliver lidt våde, hvis vi prøver, men lige hvis man godt kunne have river rafting noget af det. Ja, dig og dit river rafting. Det kommer ikke til at ske. Hvad? Jeg kommer aldrig nogensinde derind bagved. Ej, det gør man så overhovedet ikke, venner. Hvis jeg nogensinde skulle derind, så vil jeg... Ja, så er jeg blevet våd. Råb, hvad? Man kan slet ikke høre, du siger. Der er satan, hvor der er knald på. Der bliver knaldet igennem nordfra og sådan af. Hold nu, kælderen er lukket. Hvad satan? Han har sgu mistet sin sol. Hovedet lige, der var en hemmelig sti ind og rundt, men det var der ikke. Det er fyr fyldt med vand. Ej, vandet rammer linsen, hvad? Det er faktisk virkelig vildt, må jeg sige. Problemet er bare, at der er så meget vand i luften, og kameraer og vand, det er ikke en god kombi. Så skal vi ikke lige videre til næste stop? Det synes jeg. Det er lidt tørre, tør jeg næsten godt love på.
god gåtur. Nej, hvor er det gåturen værd? Det ser sgu da godt ud, hva'? Prøv at se. Det er faktisk smukt landskab. Det er faktisk rigtig langt, vi lige har gået ved, nærmere at sige. Og ned til bilen igen. Vi fik set det. Det var fint. Og nu skal vi videre til det næste. Mellebekomme. Tak. Det var sådan, at der i 1973 styrtede et fly ned her på Island, fordi det løb tør for strøm. Okay, lidt mindre eksplosion måske. Ja, så faktisk så var der slet ikke nogen eksplosion. Men i hvert fald så er det sådan, at flyet stadig ligger ude på stranden, hvor det styrtede ned den dag i dag. Hvad vi bare ikke lige havde læst, det var, at man skulle gå 3,5 km for at komme derud. Paluk var mildest talt ikke tilfreds. Og når jo, så var der vejret. Det gider ikke, venner. Jeg er meget, meget nemt, så jeg bliver irriteret. Og når vejret er dårligt, og jeg skal gå så langt for at komme derned, så bliver jeg gal. Det regner. Ja, yeah, det gør det. Wow, det er sat ned i år. Det må jeg dele ned og sige. Så har vi dalen ned, hvis du er franske tur. Hold nu, magelig, hvor får den øje ud af. Jeg gider ikke, hvor er der den. Ej, der er jeg misundelig, vil jeg gerne sige. Ja, det er også det første. Wow, der ligger det! Ja! Yeah. Hallo, kan synes, det er rigtig fedt. Hvad siger vi? Jeg hundefryser. Du skal ikke udlægge det mere, end det allerede er blevet. Ja, det flyver ikke særlig meget længere, det her mere. Det er vildt nok, prøv at se alle de ledninger, der stadigvæk er. Der skal noget ledning til at styre sådan en fly her. Vildt nok. Ej. Overvej lige, hvor tyndt det var dengang. Så står vi her i et flyvrag. Ej, to sekunder, vi drejer lige hurtigt kameraet derhen. Endnu mere imponerende, at de allerede i 70'erne havde emergency call, altså nødopkald, hvis der virkelig skulle ske et eller andet. Tror du, de ringede, da de ligesom kunne se, der ikke var med benzin på? Det er seriøst, ja. Jeg tror faktisk lige, at piloten han fandt telefonen frem, lige scannede QR-koden, og så kom alle og hurtigt hjælp, men det var nok lidt for sent. Han døde vel, piloten? Nej, de overlevede alle sammen. Gjorde de? Og så brændte det ikke eller hvad? Nej, jeg tror, at de bare blev rippet for værdigenstanden bagefter. Ja, det havde jeg også godt, hvis det var mig. Ej, toilette! Prøv at se, det er hullet ned til kummen. Det er delen med pudsigt, at de stadig har efterladt det. Et hul ned til kummen, hvor piloten han helt sikkert har haft dårlig mave, efter han fandt ud af, at der ikke var mere benzin på. Fy da føj da. Has nu på, det ikke skulle brænde sammen, jeg siger det bare. Ved du hvad, jeg vil gerne give dig en 50'er, hvis du kan få det i luften igen. Det er altså det allerdummeste, der er blevet sagt den sidste uge på hele Island. Det mener jeg. Men det er vildt nok, at alt er blevet rippet, men der stadig er så mange ledninger over omkring. Er det en aircondition, det der? Prøv at se sådan en slusesgang der. Det er toiletkummen igen. Der var så mange kummer på det her toilet, så du ikke forstår det. Okay, det var sjovt, fordi det er forholdsvis lille fly. Det er derfor, jeg siger, at der er mange i forhold til flyets størrelse, og det er det, der er lidt utroligt. Det vil nok. Jamen, folk de elsker os. Skyde bedre, det er lækkert. Hov, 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 hov. Der er vist lidt kasteri i luften her sammen med Margrethe og Vesterine. Så stopper det. Helt seriøst. Så stopper vi, så er det bare for mig, at det er gode. Så er man bare ikke gammel nok til at komme ind i flyet, hvis man gør sådan noget. Det er i hvert fald ikke det der. Det er det mest barnlige, jeg har set de sidste 24 timer. Hvad sker der nu der? Ja, endnu en gang. En, der lige skal en tur til lægen, vil jeg sige. Det tror jeg også, hvis den er knækket. Og der står decideret penis der. Det er Dennis eller penis, jeg ved det helt seriøst, så jeg ikke. Det kan også være, det er Dennis D.D. Jeg skal ud herfra. Ja, man får Claus herinde. Ej, kan du ikke lige tage et billede af mig udefra, hvor jeg lige sidder i roden? Ej, hvor er det akavet det her. Hej hej, hils på. Hils på min ven. Ja, gør det helt seriøst. Kom ud nu. Altså, er det her. Pas nu på den vægt, mamma, helt seriøst. Du skal ikke ødelægge det mere, end det i forvejen er. Der er heller ikke meget motor tilbage her. Hvorfor er der ikke et hul? Det var nogle mærkelige motorer, de havde dengang. Du har været mekaniker. Kan du begynde lige at reparere det lidt? Jeg mærker allerede med det lige nu. Det her, det er... Du er i gang med at fikse det. Det er fikset. Du vil gerne have den 50'er. Se, der skulle lige fikse det. Det er satan noget smart. Nu skal du gå løst. Så. Du er også polak. Jeg må også sige, at der er lige en del af designet her, jeg ikke helt forstår, fordi brændstoftanken, den har de simpelthen placeret ude på vingen. Jeg forstår i hvert fald godt, at de ikke lige gad at kravle derud og fylde det mere på undervejs. Det tror jeg, det er lidt besværligt. Ved det her, det er ikke så meget, at der er et fly, der er styrtet ned. Det er mere, hvorfor har de ikke fjernet det? Altså, det har ligget her i 50 år, og det stadig er så velbevaret og bare ligger her. Altså, det giver ingen mening. Hvor tit er det lige, at der er et fly, der styrter ned, og så er der ikke nogen, der gør noget ved det. Og det er vildt, det bare ligger midt ude i ingenting her. Det er meget, meget mystisk, men det er nok også det, der gør det så fedt, at det ligger midt ude i ingenting. Og der er ikke rigtig nogen, der ved, hvorfor det ikke er blevet fjernet. Jamen, bye bye. Så har vi kun lige en times gåtur tilbage til bilen igen.
Synes du selv, man kan tillade sig det der? Vi kan godt se, hvad du laver. Det er ulækkert. Føj, kan du stoppe? Ej, godt at være tilbage. Kan man sige det sådan? Oj, oj, oj. Jeg er ikke rigtig færdig. Jeg er med at sige så højt, B. Det kan jeg simpelthen ikke høre på, det mener. Pas på. Åh, venner. Selvforkældelse her er ikke kommet. Lige herhen, venner, der ligger der en opvarmet pool. Udendørs pool. Jeg er kommet ned med skisengen op i vandkanten. Lækker at slappe af. Og I ved jo godt derude, hvis der er noget, jeg elsker. Så er det, når jeg bliver forkælet. Og det kan jeg dermed love jer for. Jeg er så god til at huske at forkæle mig selv hele tiden. Så selvfølgelig har jeg sagt til momme. Momme, vi har lige en lille ting, vi skal slutte af dagen af på. For nu har vi gået og gået. Så selvfølgelig skal vi hen til en lækker pool. Jeg krydser bare fingre for, at den ikke er mudder og alt muligt. Men vi skal igen selvfølgelig lige gå 35 minutter, før vi kommer derhen. Det er nemlig heller ikke hvilken som helst pool. Det skulle faktisk efter sigende være en af de smukkeste pools i hele verden. Fordi den ligger helt oppe i bjergene et eller andet sted. Og det er så derfor, vi skulle gå igen. Et eller andet sted deroppe ligger der en pool. I hvert fald, hvad rygtet går på. Det er herude. Kom nu afsted. Okay. Jeg kan ikke overskue for røde fødder, venner. Det er jo åbenbart ikke helt lige til at komme derop. Der er alle mulige forhindringer på vejen. Så burde det da være lidt nemmere. Er det nemmere helt op ved? Det er dømt til at gå galt, det her. Nej, jeg går op og kigger længere op. Ja, okay, nu skal vi så videre herfra. Der er nogen, der har fået lidt våde sko. Føj. Han har stået sådan der i snart 30 minutter og prøvet at finde en sti. Jeg håber en lille smule, han falder i. Kom nu! Jeg har overlevet. Fryser du fødderne? Nej, jo, det var sgu da kun være, fordi jeg stod og ventede på dig. Nå ja, jeg tror også, hvis jeg går hen til poolen, og siger til alle sammen, har vi kolde fødder, eller hvad? Min lige sagde nemt, så varm. Ja tak. Føj. Jeg havde ikke lige regnet med, at det var så svært at komme op til den pool der. Vi kunne allerede have været i bilen igen og været færdige, hvis jeg bare havde været lidt hurtigere. Vi er kommet frem, det er lige deroppe. Jeg tror vist, at locationen taler for sig selv. Hvem vælger lige at lægge en pool herude? Det er virkelig vildt det her. Okay, please. Ah, så varmt er det heller ikke. Og så er de simpelthen også lige placeret nogle omklædningsrum herude. Det her er det næste, jeg aldrig har brugt noget lignende. Det her, undskyld mig. Det her, det er vildest tal. Vildt. Det er grejst, kan man også sige, for det koster 0 kroner. Det er en svinestal, det er en rødt sti. Det er en gedred. Føj for den led. Venner, jeg har lige klædt om, og jeg skal åbenbart ikke i alligevel. Jeg har lige mærket vandet med fødderne, og det er altså 20 gange så koldt åbenbart. Det var meget varmere lige før, synes jeg. Så nu hopper mamma i, og jeg går ikke i. Jeg skal ind og klæde om igen. Det gider jeg ikke, det her. Ej, skal vi lave bum? Ja, kom. Du ved godt, det er ikke så dybt. Nej, det går der hertil, cirka. Åh, så tør jeg ikke. Mamma, i med dig. Jeg fryser af helvedes til, jeg skal ind og tøj på igen. Er det ikke koldt? Det her, det har ikke noget med varm kilde at gøre, det her. Det er dælende med koldt, ja. Det er lige i koldt højde, det her. Ja, det er virkelig, virkelig. Men jeg forstår ikke, hvordan de derovre, de kan nyde det. Meget mystisk. Mamma, skal du under? 3. Ja. Føj, kom op, fy, for den led. Nej, om det ikke er mig, nej, det er det dælen nede, men godt nok ikke. Måske det var drøjer, fordi han lever i sådan noget vand. Drøjer, han har en ægte biskrotte. Føj. Bunden er glat. Det var måske ikke helt lige så varmt som forventet, men locationen, den synes jeg lever op til forventningerne. Har I set en pool, der ligger så pænt her sted før? Det tror jeg næppe. Ellers må I gerne lige skrive ned i kommentarfeltet, hvor det skulle være i verden. Der er alt muligt snask i vandet. Det er beskidthed. Det er alger. Føj for den lede, momme. Nu skynder du dig at tage et billede af mig. Skal du have billede? Hvad så, momme? Jeg kommer op. Nej, vel? Skynd dig. Jeg har ikke nogensinde oplevet noget, der er så ulækkert. Der stod også online, at den kun blev rengjort én gang om året. Føj. Men det undlod jeg bare lige at fortælle Palo, fordi så ville han ikke i vandet. Men det ville han så ikke alligevel. Nej, det kan jeg godt love dig for, jeg gad, momme. Men du har også allerede noget på hagen, og du har noget i nakken. Prøv lige hurtigt at tage en runde. Det er sådan nogle strævler. Der er nogle små enkelte
der for eksempel. Ej, fuck, du er et uhemmet dyr. Ej, helt seriøst, mamme. Også på benene. Ej, jeg skal også ind og have noget tøj. Jeg fryser ja, virkelig. Helt seriøst. Ej, venner, hvis I endnu kan tjekke Instagram, så skynd jer derind. Vi har lige hurtigt fået skudt et lækkert, lækkert billede. Ej, men venner, alt er stadig godt her. Mamme, han fik badet færdig. Han har fået tøj på, og vi har faktisk lige fået fløjet lidt med noget drone. Eller det vil så sige, mamme, han startede med at flyve drone, hvor han fløj sådan dejlig smooth for fik skudt de her dejlige billeder og sådan noget og videoer halløjser. Rigtig stille og roligt, sådan noget finurligt finesse halløjser. Hvorimod i det jeg så overtog 5-6 minutter senere, hold nu kælderdøren lukket, hvor gik det stærkt. Jeg fløj ræs mod mig selv, skulle man tro. Jeg tyrede op og ned langs floden. Jamen, det gik så stærkt fra side til side. Jeg hamrede forbi alt og alle. Jeg fløj en lille smule hasarderet. Det gjorde jeg. Det kan man vist godt sige. Men nu skal vi sgu tilbage til bilen. Jeg kan godt love jer for, når man flyver så hasarderet, ens fingre det kribler helt i dem. Og de bliver sat nemt så koldt, så jeg skal lige hjem lige og have lidt fingervarme. Ja, ja. Yes! Hvad så? Fik du en sten i foden? Ja, en rimelig stor sten, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg tror, at den der swimmingpool der, den gjorde mere skade, end den gjorde gavn. Ja, det tror jeg også. Ja, det er noget, jeg godt nok glad for, at jeg ikke kom i. Mine fødder, de er så kolde, som jeg aldrig har holdt noget lignende. Jeg prøver lige at sidde og tørre dem, redde dem bare en smule. Sviner, du er en svinestig, min ven. Til gengæld var den flot. Den var lige så flot som på billederne. Flot? Ja, området. Ikke selve poolen, der var virkelig ulækker. Området, det var da flot. Så I må selv vurdere, om I kunne tænke jer at besøge den. Skriv da lige ned i kommentarfeltet. Havde I taget en svømmetur i den, eller ej? Ja, altså, vores anbefaling er sgu ikke at tage til. Altså, jo, vi forventede, det lige stod og snakkede om, da vi gik tilbage, at vi forventede, at det var meget, meget federe, og det var i hvert fald ikke en svømmetur værd. Ja, det snakkede du om. Du har aldrig fortrudt en svømmetur som mig, sagde du. Nej, jeg synes det sagde det. Du sagde det klart og tydeligt til mig. Jeg har aldrig fortrudt en svømmetur som mig. Jeg var ikke gået hele vejen derop uden at bade, så jeg fortryder intet. Men hvis man skal herud, så kunne man nok godt have timet det lidt bedre, fordi den bliver rengjort en gang om året. Kunne man ikke lige komme dagen efter, når den blev rengjort. Til gengæld må jeg sige, at naturen på Island fuldstændig fantastisk. Og 10 ud af 10, spitzen klasse, creme de la creme, som min gamle tysk lærer, hun vil have sagt det. Og nu vil vi også til at takke for den her video, så tusind tak, fordi I gad os med. Det har været en fornøjelse, venner og veninder. Jeg tænker næsten bare, at vi ses i vores næste video. Kan I have det, som vi ser ud? Ikke særlig godt? Adios!